Hej, jeg hedder Malte. Jeg kommer til Hals Efterskole. I dag er vi tog til Øksenhallen, hvor unge forskerfinalen foregår. Så lad os bare komme i gang. Jeg synes, det er vildt, hvor gode idéer folk har. Jeg synes, det var en meget lærerig og spændende oplevelse. Så du nok kan smage, så der er ingen smag i vores harpiksuger. Okay. Vi er nu kommet ind i hallen, og der er mange mennesker og fede projekter. Jeg har hørt en fuld ting om, at der er mange forskellige til efterskolen. Lad os prøve at finde nogle af dem. Vi har fundet Carla og Anna. Hvad går jeres projekt ud på? Vi har valgt at arbejde med at genvåre plastik. Vi går til at fremstille genanvendeligt antibak til et hjørnekind skrald for hospitaler. Halløj, piger. Vi fortæller lidt om jeres projekt. Så vi har udviklet et alternativ til Arlas nuværende træske. Så vores idé er at bruge foliestykker, som allerede er en del af emballagen. Smart. Hej, drenge. Vi har lidt om jeres projekt. Så som I kender, så imponeringsspray, det er meget skadeligt for naturen og for en selv. Så derfor har vi valgt at lave et bæredygtigt alternativ for det her problem her. Ja. Jeg smører det bare lige hurtigt ud, og så gør det simpelthen papiret vandtæt. Nu kan jeg lige vise det. Så kan vi lige puste det væk. Ja, det var smart. Og vi har nu spottet Marilu og Naja, så lad os høre lidt om deres. Ja, vi finder en rigtig stor irritation med de her sugerør, ligesom rigtig mange andre. Derfor så har vi valgt at gøre noget ved det og ligesom arbejde videre på et forstærket, bæredygtigt alternativ for papsugerøret. Vi står her ved Alberte stand, og vil du fortælle, Alberte, hvordan dit projekt? Jeg har lyn til en bæredygtig energikilde, og jeg vil gerne opsamle energien i lynet og så omdanne det til brugbar elektricitet, så man kan rense vandet i Venezuela. Det lyder smart. Vi tager nej ud for egentlig lige at høre, hvad er unge forskere? Jamen, unge forskere er en konkurrence, hvor der er juniorkategori og seniorkategori, hvor vi er med i juniorkategorien, hvor det er grundskoleelever, der kan konkurrere med hinanden, hvis de har fået en mega god idé eller har et eller andet fedt projekt, de gerne vil lyse frem. Okay, Malte, prøv at fortælle, hvad du ved om unge forskere nu. Jamen, jeg har fået det at vide, at man starter et projekt, og så forsker man i det, og så har man mulighed for at komme videre, hvis ens projekt er godt nok, og så er der så gode præmier at vinde. Yeah. Altså, det er et kæmpe område, det her, og det er spændende at høre, hvad folk har at sige. Altså, det har været lidt hårdt nogle gange, men det meste af tiden synes jeg, det har været ret sjovt. Ja, og oplevelsen i Øksenhallen har også været vildt fed. Ja, altså, man har lært en masse ting, og man har oplevet en masse mennesker, der har samme interesse som en selv. Det har været meget interessant at skulle arbejde med et selvvalgt projekt. Jeg synes bare, det er rart sådan selv at bestemme. Okay. Hvis jeg har nogle gode råd til fremtidige forskere fra Skals Efterskole, hvad skulle det så være til? Altså, bare selv hvis du synes, din idé er lidt latterlig, så hvis man arbejder nok med den, så kan det altid blive til noget fedt. Selv... Altså, du kan næsten bare snakke til kameraet. De sidder derhjemme og kigger, altså. I skal finde et projekt, som I selv er meget interesseret i. Hvis I ikke er motiveret nok, så går det simpelthen ikke, okay? Det skal være noget, I elsker, noget, I brænder for. Lige præcis. Enig. Jeg er også enig, altså. Go for it, altså. Og har I fundet ud af det? Altså, vi bliver bedre til mundtlige ting. Det er helt klart sådan at præsentere noget lige pludselig. Vi har lært at kunne snakke ud foran mennesker, der har en hel masse styr på det her område, som vi har noget om. Og så Ole har sikkert kommer til at love jer rent 12-taller alle mundtlige eksamener, fordi man bare lærer at snakke. Herude ved unge forskere, der er der senior og junior, men så er der stedet hedder udstillere. Lad os prøve at gå ud og se, hvad det er. Vil du forklare mig, hvad det er? Her der har vi, kigger vi på noget mikroskopisk liv, altså ting, der lever i vand. Og den kan man også se på under mit mikroskop her. Kan du se den? Ja, wow. De bevæger sig ret meget her. Og den er godt ikke stor. Så det fungerer som du drejer, og så lander du på en af dem, og så stiller jeg spørgsmål, som du forhåbentlig kan svare på. Ja, den er god. Bæredygtig energi, jeg ser. Det er den, jeg håbede på. Om jeg er perfekt. At hvilke af de her ting i spildevandet kan vi lave energi ud af? Ting, som kommer til os igennem toilettet eller igennem afløbet. Jeg tror jo, at hvis man laver unge forskere, altså, så tror jeg, at man får goodwill fra sine lærere. Jeg tror, man får lov til alle mulige ekstra ting. Lov til at lige slippe for nogle afleveringer eller sådan noget, fordi man skal jo lige lave sit unge forskerprojekt. Det tror du ret i. Ja, jeg tror også. Tak for det. Det er så lidt. Vi står herude ved unge forskere, og vi er klar til at gå ind og hive alle førstepladsen hjem. Ja. Yes. Hvad tænker du? Det bliver spændende at se. Jeg synes, vores elever har gjort det pissegodt. Så jeg er stolt af dem. Vi kan ikke gøre det bedre. Nej. Det er så fantastisk. Fra Skals Efterskole heroppe. Hey. Oscar og Mads. Projektet. Kan teknik gøre vandtæt ved hjælp af fedtstof?
Ole.